og halvdelen af alle i flyet blev troende. Efter yderligere lidt tids flyrejse standsede et af flyets motorer, og så var alle passagererne troende. Det lykkedes dog piloten at få gang i motoren igen, og kunne senere lande flyet normalt, og alle kunne stige af, uskadt og i god behold. Så var situationen atter den samme som inden de påbegyndte flyrejsen. Nogle troede, ca. 15%, andre troede absolut ikke, ca. 15%, og de fleste var ligeglade. Sketchen er et udmærket billede på, hvordan det er med os mennesker. Spørgsmålet om, hvad vi tror på, er sjældent sort eller hvidt. Det er meget ofte afhængigt af den situation eller den periode af vores liv, som vi er i. Når vi er i overhængende fare for at dø, tyr selv den mest forhærdede ateist gerne til en lille bøn. For det kan jo ikke skade. Danmarks mest berømte ateist, Georg Brandes, citerede en salme af Grundtvig lige inden han døde. Den slags kan jo ikke skade. Børn tror som det selvfølgeligste af verden på Gud. En bekendt af mig fortalte for nylig om, hvordan han spurgte en voksen i børnehaven, om han troede på Gud eller ej. Nej, svarede den voksne ærligt. Nej, det gjorde han ikke. Med stor styrke råbte Benjamin, du tager fejl! Han findes! Du tager fejl! Og som ung glider man ofte over i en ubekymret ateisme. Jeg var selv så klog og velinformeret, da jeg var 18, at jeg bestemt ikke havde brug for at tro på nogen Gud. Det var kun, når bekymringen tog til om, hvordan min familie havde det derhjemme i Danmark, at jeg tydede til en lille bøn. Bagefter kunne jeg lidt ængsteligt bortforklare det med et øjebliks svaghed, for Gud findes jo ikke, eller gør han. Jo ældre man bliver, des mere bliver bøn en naturlig del af tilværelsen, hvis man vel at mærke ellers tillader sig at være åben for den slags. Eller bare lukker af, eller bare lader som ingenting. Søren Kierkegaard har i et vidunderligt afsnit en refleksion over Jesus ord om liljerne på marken, der ikke bekymrer sig. Han kommer ind på emnet, som vi også får os i dag, de næste søndage, bønnen. Til forskel fra dyrene kan mennesker tale, siger Kierkegaard. Men hvordan skal vi tale med Gud? Gud er jo i himlen, mens vi er på jorden. Gud ved alt, mens vi kun ved lidt. Gud er kærlighed, men vi fejler ofte i evnen til at elske. Alt det gør, at det er vanskeligt at tale med Gud. Hvordan skal vi nærme os ham? Kan vi bare snakke med ham, som vi gør det med alle mulige andre? Nej vel. Han er stor, og jeg er kun et lille menneske. Og det handler ikke kun om fysisk størrelse. Jeg er ofte et meget lille menneske, på den måde, at jeg savner menneskelighed. Overfor det rene, det hellige, det lyse, kommer jeg til kort. Når jeg ser din himmel, dine fingres værk, månen og stjernerne, som du satte der, hvad er det et menneske, at du husker på det? Et menneskebarn, at du tager af det. Og den står der i en anden salme, i salme 8. Hvordan skal jeg, der kun er et menneske, kunne tale med Gud, den almægtige? Hvad bilder jeg mig ind? Hvis jeg bliver inviteret i audiens hos majestæten, måske sker det en dag. Iklæder jeg mig så ikke i det mindste i mine fineste gevanter? Sørger jeg ikke for at
børster mine tænder, inden jeg går hjemmefra, og vasker mit hår og bekymrer mig om min fremtoning, øver mig i at sige de rigtige ting, lytter andægtigt og indgående til hofmedarbejderens instrukser, inden jeg er klar til at dørene går op, og jeg får foretrædet for majestæten. Det helt vanvittige forhævende i bønnen er jo, at vi der taler med kongernes konge, med skabelsens herre, herskerens herre, den højeste Gud, med Jave, med ham, der siger, jeg er den, der er, med tilværelsens urgrund. Stands og forstå, at jeg er Gud, ophøjet blandt folkene, ophøjet på jorden, som vi læste før. Skulle det ikke kunne fremkalde hos mig bare en anelse gåsehud? Lidt mere end blot en tødel frygt og bæven. Det er bare noget af det, den, der tager bønnen alvorligt, oplever i bønnen. Og her kommer så Kierkegaard, der skriver: der var noget, der lå ham så meget på sinde. En sag, som var ham så vigtig. Det var ham så magtpåliggende ret at gøre sig forståelig for Gud, at han var bange for, at han skulle i bønnen have glemt noget. Hvis han havde glemt det, så var han bange for, at Gud ikke af sig selv skulle huske på det. Derfor ville han samle sit sind til at bede ret inderligt. Og hvad skete ham så, hvis han ellers bad ret inderligt? Det forunderlige skete ham. Efterhånden, som han blev inderligere og inderligere i bønnen, havde han mindre og mindre at sige. Og til sidst blev han ganske tavs. Han blev tavs. Ja, hvad der er om muligt endnu mere end tavshed, er modsat det at tale. Han blev en hørende. Han mente, at det at bede er at tale. Han lærte, at det at bede ikke blot er at tie, men er at høre. Således er det. At bede er ikke at høre sig selv tale, men er at komme til at tie og at blive ved med at tie. At blive til den bedende hører Gud. Så vidt Kierkegaard. At bede er ikke at tale, at bede er at tie, at bede er at høre, at bede er at tie og bede, det vil sige vente på, at Gud lader høre fra sig. Vente på, at Gud lader et ord falde. Og Gud lod i allerbogstaveligste forstand et ord falde. Gud blev menneske. Gud tog bolig blandt os. Han tog en menneskeskikkelse på og blev som en af os, vandrede ligesom en af os, delte kår med os, blev fristet ligesom os i alle ting. Nej, han syndede ikke ligesom os. Men hvor absurd det end kan lyde, så bad han ligesom en af os, tryglede og forhandlede med sin far ligesom en af os. Jesus kendte til bønnens 2 første grundformer. Hjælp og giv. Hjælp mig, for nu brænder det på, virkelig på. Hjælp! Jeg hænger på et kors og er ved at dø. Hvorfor har han forladt mig? Og giv en anden kunne hænge her i stedet for mig. Giv, der ikke var død og ødelæggelse i verden, og giv, der var mere kærlighed blandt mennesker.
Men at bede er ikke at tale. At bede er at tie og at høre. Det er at vente på Guds ord til os. Der er ikke noget i vejen med at forhandle med Gud. Jesus forhandlede med Gud med sig selv. Abraham forhandlede med Gud. Moses forhandlede med Gud. Jeg forhandler med Gud. Og jeg tror, at du er til forhandler med Gud. Og Gud vil gerne høre din stemme. Men han vil også gerne, at du vil høre hans. Da Adam gemte sig i Edens have efter syndefaldet, hørte Adam Guds stemme. Gud sagde til Adam, hvor er du? Da Kain havde slået sin bror Abel ihjel, hørte Kain Guds stemme. Gud sagde til Kain, hvad er det, du har gjort? Adam og Kain og senere skikkelse i Bibelen gjorde den erfaring, som jeg tror, de fleste mennesker gør, som indlader sig med at bede til Gud. Erfaringen nemlig, at man i grunden ikke behøver at vente længe på Guds stemme. For Guds stemme har det med at komme efter os. Det er på en gang trygge og urovækkende ved bøn er, at bøn virker. Det trygge er, at den virker. At Gud ikke bare er i sin himmel, men at han er ganske nær. Det urovækkende er, at den ikke virker efter vores egen vilje, men efter Guds vilje. Hvis man ellers er vant til at bede sit fadervor, så bør det jo ikke komme som nogen overraskelse. Ske din vilje, beder vi. Vi lægger måske ikke så meget mærke til ordene, så tit vi beder dem. Men Gud lægger mærke til dem. Og han vil gerne lade sin vilje ske. Det, som Gud lader ske i bønnen, er din forvandling. Efter mødet med Gud er du ikke længere den samme. Adam modtog sin dom og lærte menneskelivet at kende på godt og ondt. Kain modtog sit Kains mærke. Det var en gang fortalt om hans blodskyld og om, at han var beskyttet. Abraham lærte, at Gud altid ved bedre. Jakob var mærket til sin dødsdag af sit møde med Gud, og var ikke mindre velsignet af det. Moses' ansigt fik en særlig glød, som ingen, der så på ham, undgå at bemærke. Jesus påtog sig gennem bøn den opgave, som han var udset til, at påtage sig menneskets synder, tilgive og udsone straffen ved at dø og genopstå som et tegn, korsets tegn, på at vi er sat fri. Fri til at leve. Fri til at påtage os den opgave, hvor liv er, uanset hvilket mærke vi skal vandre i, uanset hvilken smerte og hvilken modgang vi møder. Vi er sat fri gennem Jesus korsdød til at leve livet for alt, hvad det er værd. Efter mødet med Gud er du ikke længere den samme. For i bønnen, når den bliver til et møde med Gud, erfarer du
situation er forandret. Din stilling er forandret. Du er gået fra mørke til lyset, fra kaos til orden, fra meningsløshed til dyb indre sammenhæng. Du skal ikke bekymre dig om, at du ikke kan sætte ord på det, du erfarer i bønnen. Her gælder det virkelig, at bøn ikke er tale, men at den er tavshed, venlig, lytten. I bønnens stilhed er du modtager af Guds nåde, og Guds nåde er netop nåde. Den er gave, den er tildeling af liv, tildeling af fred, tildeling af kærlighed, af tro, og den tro, i den tro skal du søge at leve dit liv. I den tro er du sat fri til at overvinde ondt med godt, til at møde surhed med overskud, til at møde arrogante menneskers ringeagt med venlighed og megen forbøn. I den tro bliver du givet kraften til at overvinde din egen mangel på menneskelighed, medmenneskelighed og menneskelig kærlighed. I den tro bliver du givet kraften til at se det andet menneske som andet og mere end en modstander. Du bliver givet evnen til at se. Gud lader dig se. Den Gud, der så, da han havde skabt og så, at det var godt. Den Gud, der så, da det ikke længere var godt, men stadig så, hvordan det igen kunne blive godt. Den Gud, der både ser virkeligheden, når den er græn, og samtidig ser muligheden, fornyelsen og forvandlingen. Se med Gud. Hvordan går det med procenterne? Er det stadig 15 til den ene side og 15 til den anden? Hvordan går det med ligegyldigheden? Tvivlen slipper vi aldrig af med. Men i bønnen har vi fået et fremragende redskab til at komme ud af al grå og livstræt ligegyldighed. Lad blot bønnen begynde med en lille forhandling med Gud om det, der bekymrer. Gud lader dig ind i fred. Han opsøger dig, og det er godt. Amen. Nu skal vi synge vores sange sammen igen. Men endnu er det væsentligt, at vi skal bede på mange forskellige måder, og sådan som det passer dig. Vi har indrettet vores kirkerum i dag sådan, at ved et bord med den bagerste søjle i denne side, er der pen og papir, og en mulighed for at skrive en bøn. Lægge en lille skål, og når vi kommer lidt længere hen i gudstjenesten, så vil vi læse de bønner op, som er lagt i den skål. Ved et andet bord i den her side ved den bagerste søjle, så er der lagt små bibelord på små laminerede kort. Gå ned og tag et kort og tag det med dig. Et ord, som du måske kan trøste dig ved eller styrke dig ved i dagene, der kommer. I vores to sidearrangementer i siderne her, så vil der sidde mennesker, som kan og vil bede sammen med dig eller for dig, hvis du ønsker det. Og du kan også benytte dig af muligheden for at tænde et lys for den bøn, som er din, eller den bøn, som du ønsker at åbne dig for.
Alle er inde. Og når du ikke hvis du ikke ønsker at bruge de muligheder, så sid bare stille og syng med på de sange, som vores band leder os.